jeg står lige og øver mig på lidt på at spille sax. Det er simpelthen det nemmeste instrument, jeg går i gang med. Det er bare en kæmpe blokfløjte, og så puster man ind i den. Man kan høre, der er lyd på, og så når man strammer læberne en lille smule, så kommer der en tone. Og så er det bare et spørgsmål om, hvor mange fingre man lægger på dernede af. Og så kan man jo allerede spille melodier. Og når man kan spille lidt, så kan man jo spille i band. Så man kan sagtens stå sammen med de andre, som spiller en masse akkorder og holder en masse svære rytmer, og så bare spille badubab på de rigtige tidspunkter. Og så er det jo super sjovt at føle, at man spiller med i bandet. Og når man så har øvet sig lidt, så kan man lave om på melodien. Men det er jo klart, at hvis man vil være god, så bliver man simpelthen nødt til at øve sig. Det gælder jo alle instrumenter, så det må jeg hellere komme i gang med. Thank you.